Nu vil jeg, Laura Illum, tegne. Hvad skal jeg tegne, Mikkel? Hvad skal jeg tegne? Du skal tegne et æsel. Et æsel. Okay, jeg tegner et æsel. Okay, et æsel. Bullshit! Ja, det er så mit æsel. Mit flotte æsel. Hvor mange? Det er sgu da en løve, der har manke. Har den ikke sådan noget? Nå ja. Nå ja. Det må vi lige gøre sådan der. Ja, den har sådan en lille manke. Det er rigtig nok, Mikkel. Den har sådan en lille manke. Det er sgu da pisse flot. Tornado? Ej, det er godt. Hold nu kæft, mand. Hvor er det sindssygt. Lyserød baggrund. Okay. Rigtig baby lyserød. Så skal... Og sort mange. Sort mange. Åh. Sådan er det pænt. Skide godt. Jo. Det er til dig, Mikkel. Hvad? Det er til dig. Hej. Den er færdig nu. Nu er den færdig. Hej. Hej.